Jeg hedder Susanne Bøgeløv Storm, og det er mig, der er indehaver og leder af kursusfirmaet Æstetisk Læring. Jeg underviser andre undervisere i at tilrettelægge deres undervisning med æstetiske læreprocesser. Og noget af det, jeg har specialiseret mig i, det er at kigge på, hvordan kan vi bruge drama og teaterets redskaber i vores undervisning, og på den måde tilrettelægge undervisning med æstetiske læreprocesser. Så i stedet for, at jeg står og docerer heroppe over for mine elever, som jeg typisk skal gøre, så kan jeg tilrettelægge min undervisning sådan, så eleverne de kommer i spil på en helt anden måde. Sådan, så de er sanseligt til stede, og de skaber noget, og på den måde er aktive i deres egen læreproces. Jeg har specialiseret mig i det her med at bruge drama og teater i undervisningen. Der har jeg, fordi at jeg blandt andet har en skuespilleruddannelse, fra jeg er helt ung. Jeg har også en dramalæreruddannelse, og jeg har brugt begge dele rigtig meget igennem mit lange liv efterhånden. Jeg har undervist forskellige steder. Jeg har blandt andet undervist på seminarier og højskoler og erhvervsskoler. Og der har jeg så gennem de her sidste 25 år udviklet det her med at bruge teater og dramaets redskaber i undervisningen. Det har jeg eksperimenteret med og har rigtig meget erfaring med. Jeg har så efterfølgende også en overbygning, en kandidatuddannelse i pædagogisk psykologi, hvor jeg har specialiseret mig inden for æstetiske læreprocesser med specielt drama og teater som omdrejningspunkt. Noget af det, som jeg jo rigtig godt kan lide, og som jeg laver en masse kurser i, det er det her med at bruge en bestemt metode inden for teater, som hedder forumteater. Fordi at det er sådan en god metode at bruge. Det er en interaktiv teatermetode. I har måske hørt det som, jeg kalder det forumspil. Jeg måske nogle af jer har hørt det som noget, der hedder forumteater, og det er sådan set det samme. En interaktiv teaterform, hvor at man spiller et lille spil, og så har publikum muligheden for at være involveret i spillet. Det vil sige efterfølgende give deres bud på, hvordan at man også kunne gøre den situation, som lige er blevet spillet. Hvordan man kunne ændre og forandre den. Og ikke bare fortælle det med ord, men rent faktisk lade spillerne spille det forslag, som de kommer med. Eller endnu bedre, at de selv går op og spiller det forslag, som de er kommet med. Det jeg vil bruge den her video på, det er at give dig en lille smag på, en lille forsmag på, hvordan at du kan bruge forumteater i din undervisning. Og det kan du faktisk gøre med det samme. Jeg vil prøve at give dig sådan 5 trin. Jeg kan prøve at guide dig igennem med de her 5 trin, og så kan du simpelthen stille og roligt selv prøve dig frem og se, hvordan det kan virke for dig. Det første trin, det handler om, at du skal vælge et emne. Og så kan man sige, ja, det skal du selvfølgelig i forvejen, det er ikke noget problem. Jeg vil så sige, at når du skal bruge det i forhold til at lave et forumspil i din undervisning, så skal du prøve at være meget specifik omkring emnet. Det vil sige, hvis du for eksempel underviser i kommunikation, så kan det godt være, at du skal gøre det lidt mere smalt. Finde noget fra din undervisning, hvor man kan sige, jamen inden for kommunikation er der måske et bestemt måde at kommunikere på, eller andet, hentet fra teoribøgerne, som du så kan bede dine elever om at arbejde med. Og du vil opdage, hvis du går i gang med det her, så vil du også opdage, at hvis du, selvom at du snævrer dit emne ind, og giver dine elever eller studerende, et meget smalt emne, eller et begreb, kan det også godt være, så vil du opleve, at mange af de andre ting, som du også skal undervise i, både af begreber og emner, og mange af de kompetencemål og fagmål, som du jo som underviser skal have i spil på en eller anden måde, de faktisk meget ofte kommer i spil, selvom at du arbejder med et enkelt lille emne. Men det skal jo komme an på en prøve, så det kan du prøve af at se, om jeg ikke har ret i det. Du beder altså dine elever om at sætte sig ind i det her emne, og det kan du gøre ved, at de læser lidt om det, eller de bare snakker lidt om, hvordan og hvorledes.
Trin 2 er så, at dine elever skal lave et lille rollespil over emnet. Og det emne, som du har sat dem til at arbejde med. Et lille fif til det kan være at sige til dine elever, at for det første, så skal de bruge nogle andre navne end deres egne, når de spiller. Det kan være en god idé, det her med at have en rolle lidt på afstand. Så man virkelig kan se, jamen det her, det er ikke mig, der siger det her, men det er mit bud på, hvordan denne her rolle ville opføre sig i den her situation. Og en anden ting er også, at så kan du bede dem om, og inden at de skal vise det for de andre, så kan du bede dem om at have spillet det igennem mindst 2 gange, bare for dem selv. Så kommer du over det der med, at der sidder en gruppe, der bare sådan sidder og snakker lidt om, hvad de synes, de vil lave, og så går de ind og laver det. Det bliver det ofte lidt uklart af. Så bed dem om at spille det 2 gange for dem selv. Og så er trin 3 jo, at de spiller det for de andre. Og til det, der kan man sige, jamen altså, det er ikke noget stort på den måde. Du skal lave et lille rum, hvor de kan spille, forstået på den måde. Det kan sagtens være i klasselokalet, men få brugerne lidt ud til siden, få stolene lidt ind på midten, lav et sted, en scene. Det skal ikke være en forhøjning eller noget, men et lille rum for der, hvor at scenen og spillet det skal foregå. Du skal selvfølgelig sørge for, at de andre, der skal se på, ikke sidder bag en computer, eller sidder og snakker sammen, eller noget. Så der har du en lille opgave i at skabe et forum for, at spillet de kan komme ud over rampen. Men ellers handler det faktisk bare om, at dine elever de så spiller spillet for de andre, de her 3-5 minutter. Når de har gjort det, går du videre til trin 4, og det er, at I nu har muligheden for at diskutere det, I har set i spillet. Og det kan du gøre på den måde, at det er ikke dem, der har spillet, der sådan set skal diskutere, men dem, der har set på. Lad dem snakke sammen om, hvad det er, de har set i spillet. Brug nogle af de ting, som du allerede bruger, når du har diskussioner på klassen. Du kan bede dem om at snakke sammen 2 og 2, 3 og 3 osv. Og så bagefter, så dig, der styrer, jamen, hvad var det, de så? Stil nogle spørgsmål til, hvad det egentlig var, de så i det her spil. Hvad er det for nogle ting, der er på spil i forhold til emnet selvfølgelig, i forhold til begrebet, eller hvad det nu er, de spiller. Og hvad det er for et emne, I har gang i. Få så mange bud på det som muligt i den her diskussion. Og så kommer vi til trin 5. Hvad kan der så forandres i det her spil? Og der kan du spørge dine tilskuerne, er der nogle muligheder for, at hvis nu, at vi skulle få det her begreb i spil på en anden måde, hvor det blev tydeligere eksempelvis, hvordan kunne man så gøre det? Og spørg ind til nogle handlinger. Når der så kommer nogle handlinger på bordet, så får du skuespillerne til at spille spillet en gang til, men nu med den vinkel, som der er blevet foreslået. Og hvis du har nogle modige elever, så kan du på et tidspunkt, ikke til at starte på, men på et tidspunkt spørge de elever, der så på, eller ham eller hende, der har foreslået det, der skulle forandres, om vedkommende selv vil gå op og prøve at spille den forandring. Og det er faktisk det forumspillet, det går ud på. Så på den måde, så får du simpelthen alle dine elever aktiveret, og I får kigget på et problem, et dilemma, et emne fra din undervisning, som ikke bare bliver diskuteret, som ikke bare bliver tænkt over eller skrevet ned. I får rent faktisk debatteret, og I får prøvet noget af i praksis i forhold til, hvordan at tingene også kunne gøres. Jeg synes, du skal prøve det af. Jeg synes, du skal prøve at se, om det kan lykkes. Og det behøver ikke at være en kæmpe en kæmpe ting for dig. Du kunne eventuelt sige til dine elever, at det er første gang, du prøver det, og så vil de helt sikkert sige, okay, så er vi med på den, og hjælpe dig i det samarbejde. Men jeg håber, at du kan bruge det her råd til nogen, altså 5 trin, prøv dem af,
Og så om ikke så længe, så vil jeg sende dig en video mere, hvor jeg vil give dig lidt flere fif til, hvordan du kan udvide det her arbejde med forumspil. Så tak for nu.